På transportmessen skaber vi trygge rammer for det personlige møde. Se hvordan. Hej, jeg hedder Josefine. Jeg arbejder i MCH, og nu vil jeg vise dig, hvorfor du trygt kan tage på messe her hos os. For eksempel registrerer du, før du kommer på messen, hvilken dag du kommer, og så fortæller vi dig, hvilken indgang du skal bruge. Og i øvrigt får du tildelt et personligt parkeringsområde. Der er spritstandere på hele messen, helt fra indgangen igennem alle hallerne og til udgangen. Så snart du kommer ind, så møder du en trygt MCH-guide, men dem vender jeg tilbage til. Nu skal vi ind på messen. Automatiske døre. Alle har udskrevet billetten hjemmefra. Keyhængerne har vi delt ind på bordene, så de ligger adskilt, så de ikke rører ved hinanden. I alle hallerne har vi sikret ekstra brede gange, så der er god luft mellem standene. Og så har vi på hver stand skrevet, hvor mange mennesker der må være. Markater rundt omkring på gulvene, de minder folk om, at man skal holde afstand. Og så sikrer vi selvfølgelig ekstra rengøring. Og hvis du er mest tryg ved at bære mundbind, så er de selvfølgelig også tilgængelige. Bliver du sulten på messen, så kan du trygt spise i vores restauranter. Maden er portionsindrettet. Så er der en masse af de her trygt MCH-guider rundt omkring på messen. Og Astrid, du er en af dem. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad du laver på messen? Ja, vi er her simpelthen for at skabe en tryg messe for alle udstillere som besøgende. Vi er her for at hjælpe med at skabe afstand i gangene på hele messen. Vi er her for at hjælpe med, at det rette antal besøgende er inde på messestanden i forhold til antal kvadratmeter og plads. Og så er vi her for at pointe ud, hvor vi har spritstanderne stående. De skal simpelthen føle sig trygge hele vejen igennem. Hov. Hvis du undrer dig over, hvorfor vi overhovedet kan holde messer, så er det fordi, al messeaktivitet i Danmark er sidestillet med de samme retningslinjer, som gælder for storcentre. Husk at holde god afstand. Hele dagen igennem bliver du via vores højtalersystem hver halve time mindet om, at vi skal passe på hinanden. Og når du forlader messen, så bipper vi dig faktisk også ud igen. Og det gør vi for at sikre, at vi hele tiden har styr på, hvem og hvor mange der er ude i vores haller. Vi ses på transportmessen.